Left Rock City, Queens. Yo, this is Ocknell with my man's Complexion. And right now we represent... Hvad fanden skal vi lave? Det ved jeg virkelig ikke. Jeg har bare lyst til en is. En is? Hvor fanden vil du få pengene fra? Det ved jeg ikke. Jeg vil bare have en is. Altså prøv at her, ikke? Du får meget mere en is for nogle mange. Så skaff dig for fanden nogle penge, altså. Skaff nogen? Hvordan? Hvad ved jeg? Røven rig gamle dame. Røvrig gamle dame? Det er sgu da synd for de gamle damer. Hvad har de gjort dig? Sådan nogle små ældre damer, der bare ikke gør noget. Hey. Jeg har verdens fedeste idé. Røvkraftigt med det gamle dame, mand. Hold kæft, du er genial i går. Sådan, mand. Ja, kom så. Hold kæft, mand. Det her det er bare den bedste idé, du nogensinde har fået i går. Ja, men jeg vil heller ikke være kriminel 30-årig for ingenting, vel? Nej, du er den bedste. Hvad fanden laver du, bøsser, eller hvad? Nej, jeg kan egentlig bare rigtig godt lide dig. Fy for satan. Nå, lad os nu bare komme videre. Hej, du gamle. Det siger man sgu da ikke. Hey, må jeg lige spørge om et spørgsmål? Ja, det må du. Er det ikke et dejligt vejr, vi har i dag? Jo. Solen skinner, og det er blå himmel. Det er sgu et dejligt vejr. Ja. Har du mange penge? Jeg er en normal kvinde. Men jeg har lige vundet i lotto. Og jeg har lige hentet checken. Og du har ikke fået krammer? Jo, det må du, min ven. Ej, skrid med dig, din gamle lurer, mand. Nej. Er du okay? Tak for pengene. Det tror jeg også. Du tror, der er noget i pungen, mand. Må jeg få min is nu? Hvad siger du? Må jeg få min is nu? Lige 2 kroner. Hold da kæft, mand. Der er kraft dem cirka. Hvor meget er den på? 100 millioner, mand. Hey, giv mig. Det er lige meget, der ikke børn her, ikke? Må jeg få min is nu? Hvad siger du? Må jeg få min is